Hej, Cozmo. Hvad laver I? Mor, ja. Var det sjovt på en hajgynge? Var det sjovt at sidde op på gyngen? Ja, det var det. Det er lidt vildt. Der er faktisk rigtig langt ned. Ja. Se. Rigtig langt. Tænk, hvis kommer. Og skal vi lige se? I skal lige vise. Og se her. Og så er det lige så fast til det der hul. Se. Der er rigtig langt ned. Hej, far! Ja. Og nu gynger jeg. Nu gynger jeg, ja. Husk, at du skal sige til mig det samme, at du ikke kan holde fast, Cozmos, og så jeg kan gribe dig. Du må ikke falde. Åh, hvor vildt. Det er sjovt. Kan I dreje hovederne om mod mig? Ja? Ej, kun lidt. Ligesom Ronja. Ja, kom.